Hej og velkommen til Spurgt Svar. Spurgt Svar er, hvor vi unge mennesker sammen med Hugo, der plejer sig der, sidder og giver børn råd til noget, de føler er svært i deres liv. Og så hjælper vi dem videre med, hvad de skal gøre og hvordan de skal gøre det. Hej. Jeg har mange problemer med at score piger. Hvad kan jeg gøre? Please hjælp. Synes I, jeg skal sige det til hende? Det er sjovt at være med Spurgt, fordi vi har det skide sjovt alle sammen. Nej, okay, jeg skal høre dig. Det er bare rigtig sjovt at hjælpe andre folk, så du får en god følelse af det. Ja, du kan sige din helt ærlige mening. Selvfølgelig skal I gå op i tøj. Det er eddermame nederen, det der. Folk er ikke så kloge altid. Skal altså være en stor kernefamilie? Altså, hvordan vil jeg have det med, at der er andre end selv, der ved det?